Velkommen til Uffes Verden. I dag featuring Master Fatman, eller Morten, som han jo egentlig også bare hedder rigtigt. Jamen, det hele går ud på, det er, at Master Fatman har prøvet at skaffe, eller han har skaffet en masse penge til nogle børnehaver i Brasilien, og der er ikke rigtig kommet nogen børnehaver ud af det, så Ekstra Bladet har været efter ham og sagt, hvad sker der, Master Fatman? Og jeg vil lige sige, at min kone er ved at vaske op i her, så det kan være, at I kan høre noget vand, der løber, men sådan er det. Men man skal huske, at man er uskyldig, indtil det modsatte er bevist. Så jeg skal ikke sidde og dømme nogen eller noget, men der er der nogle små klokker, der begynder at ringe hos mig, fordi jeg har da tænkt rigtig mange gange, hvad fanden lever den mand af? Hvad fanden er det, der kan gøre ham så fed? Hvad er det? Hvor tjener han alle de penge fra? Så han, ja, min kone gør sådan her, det er bakkenbarn, og dem kommer vi til. Men det er jo nok, fordi han ikke lige har fået til en barber eller andet. Men jeg vil bare sige, at Master Fatman, han var vært på et program, jeg var med i, der hed Hiv Stikket Ud. Og det er måske den bedste vært ever, fordi det er der åbenbart en mand, der bare har hivet stikket ud totalt. For sat, han siger, at han ikke har brugt nogen som helst penge af dem på sig selv. Men prøv at høre her. Du kan ikke have sådan en kuffert der ved bare at stå og spille på en eller anden lortecafé med eller andet goa musik og noget relaxing yoga theme. I don't care, Morten, altså. Noget hvad? Nej, theme. Tema. Jeg bliver lige rettet af forholden her. Men det er jo altså en mand, der har tabt småkærne, og så er han sammen op og spiser med alle sammen, kan man se på ham. Men det er jo noget rod for sagt, hvor noget rod, mand. Det må man ikke gøre. Man må ikke, hvis man bare våger sig ud på noget som helst, der hedder charity, og samle penge ind for andre mennesker, som har tjent penge ved at være måske sygeplejerske, betale skat af dem, betale sin telefonregning, sin husleje, mad og flyverdragt til børnene, og så de penge, der har været til overs, tænk, nej, jeg tager ikke i biografen, jeg giver dem til den fede mand med to koste på kinderne, så skal der altså være ordentligt sagerne. Det går fandme med ikke, Morten, mand. Så jeg vil da bare sige herfra, at nu vil jeg personligt bygge en børnehave i Harzen. Så I får et kontonummer og sætter nogle penge ind. Jeg bygger den sammen med Stein Bakker. Så det er en meget pålidelig samarbejdspartner, jeg har fundet der. Vi arbejder på at få Claus Riskær og Kurt Thorsen ind over os. Så i morgen der kommer et kontonummer, og så bare sæt alle. Hvis jeg vil sige, I skal ikke være nervøse, hvis der er nogen som helst tvivl, så har vi hyret Master Fatman som konsulent, fordi det er jo med en mand, der har styr på det. Og Peter Brixtoft ligger også og lurer i kølvandet, så der skulle være styr på det i hvert fald. Men hey, det er mandag, weekenden er over, vi er på arbejde igen, det er hyggeligt at snakke med jer. Jeg vil lige hurtigt sige til den dame, der skrev i går, Texas, har du fået en ny hund? Min søn hedder Texas, min hund hedder stadig Ludvig, så skulle der være styr på det, ikke?